Jocelyn, Jocelyn. Mit navn er Monrad. Siden jeg var lille, sagde alle de andre, at jeg ikke var ligesom dem. Mine forældre tog mig til udredelse, og jeg fik diagnosticeret sygdommen autisme. Det gør, at jeg har svært ved at snakke med piger, og derfor har jeg aldrig haft en kæreste. Folk har altid spurgt, hvorfor jeg ikke har en kæreste, men jeg har altid svaret, at jeg venter på den eneste en. Så Jocelyn, vil du ikke være meme? Jocelyn, vil du ikke være meme? Meme, jeg gør det med så meme. Monrad, din wrestler, jeg håber Jocelyn siger Ja! Du har sådan fingre i numsen af Per. Monrad, vi elsker dig. Men jeg kom til at glemme at spørge min gælder ud. Jeg er alt for bange for at gøre det her selv. Jeg vil bruge for noget hjælp. Jamen det kan jeg da godt hjælpe med. Jeg er Maja Amalies mor, og jeg er lige wingman her. Så Maja, på vegne af super seje Oliver, Andreas, Sommer, Lemming, vil du gå til galla med ham. Jeg vil også gerne være med. Piger. Marlene, hjælp mig lige. Halløj, Maja Mathilde. Jeg er Marlene fra Stop Hate Nu. Og jeg vil gerne høre om Joshua og Tobias måtte være dine galapartnere og invitere dig med til gala. Juhu! Fedt, mand! Jeg håber, du siger ja til dem. Så herfra, virkelig god energi til dig, og stop hate nu. Og må I have en fantastisk gala.